og så så du nogle mennesker på Israels plads. Ja, så fulgte jeg efter dem. Hvorfor fulgte du efter? Nysgerrig. Går du tit ind til fester, du ikke er inviteret til? Ja, det er sket nogle gange. Hvad slags fest var det, du kom ind til? Det var maskebal. Maskebal. Det var meget, meget flot. Meget flot. Det har siden vist sig, at der også fandt misbrug af børn Det sted. vidste jeg ikke noget om. Der var små drenge mere eller mindre løgne. Indsmurt i guld og sølv. Det var meget, meget flot. Meget flot. Flot. Ja, det var flot. Der var lidt lys på. Ligesom teater. Der fandt seksuelle overgreb sted. Så var ikke noget til. Du er tiltalt for at have forgrebet dig på Jonas Jensen. Ja, men det ved jeg ikke noget om. Det har jeg gjort. Men du benægter ikke, at der foregik noget med den her. Nej, det gør jeg ikke. Det gjorde det. Hvad var det, der foregik? Jeg dansede vildt hele natten. Og så gik jeg ind i sådan en rum. Og så Var det sexrummet? Ej, det vidste jeg ikke, det var. Det vidste jeg ikke, det var. Nej, det var det. Ja. Hvad skete der så? Altså, så slappede jeg af. Det var rigtig dejligt af. Så kom Jonas ind. Og han voldtog mig. En dreng på måske 12 år voldtog dig. Jeg var ikke 12 år. Du må tale lidt højere, jeg kan ikke høre, hvad du siger.